Hej, velkommen til denne korte introvideo til opgave 1. Du skal gå ind på dette link. Hvis du vil vide præcis hvordan det fungerer, så trykker du på Control og klikker med musen. Så skulle den gerne åbne en browser. Du er blevet bedt om at lave opgave 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 og 1.5. Det er de opgaver du kan se herover. 1.1 og 1.2 her. 1.3, 1.4 og 1.5, og det er kun dem, du behøver at lave. Du må for din egen øvelse gerne lave øvelsesopgaverne, men de behøver ikke at blive afleveret. Så er det sådan, at der står noget tekst inde i midten her, og der står nogle arbejdsspørgsmål. Du skal besvare arbejdsspørgsmål ved hjælp af den tekst, som står her. Du må gerne se filmen her, men det behøver du ikke. I opgave 3 fungerer på samme måde. Der står noget tekst og nogle arbejdsspørgsmål. Du skal skrive arbejdsspørgsmål eller svarene ind i en Word-fil. Opgave 1.4 kører på samme måde, og 1.5 fungerer næsten samme måde, bortset fra at her er der en video. Videoen, der links til her, er en YouTube-video, så du trykker på den, afspiller den, og du får nogle YouTube-videoer op her. Tesco has been evolving itself, adjusting to the local market. Sådan kører konceptet hele vejen igennem faktisk. Det samme bliver, når du kommer ind i kapitel 2. Der står opgaven her. Nogle gange er der en lille introvideo på forsiden. Når du så trykker på opgaven herovre, står der arbejdsspørgsmål. Der står også her materiale, hvor du skal hen. Det er links. Arbejdsspørgsmål. Sådan er konceptet hele vejen igennem bogen. Ligeledes her i kapitel 4, som du kan se. Kapitel 5, kapitel 6 og kapitel 8. Tryk på opgave 8.1, der står en tekst og nogle arbejdsspørgsmål. Ja, det var så, hvordan man finder opgaven herinde i. Du kan se, at i opgave 1C, der skal du ind i samme bog, bare i kapitel 2. Så det er bare tryk på linket her. Så kommer du op til den her bog. Der er selvfølgelig bare direkte ind i kapitel 2. Men når du her igen bliver bedt om at lave opgave 2.1 til 2.2, 2.3, 2.4 og 2.6, så ligger de herude. Du trykker på den, og så har den opgave herinde. Som nævnt, så skal du lave besvarelsen og aflevere enten i Word eller mundtligt. Alle de ulige opgaver, som de opgave 1, 3, 5 og 7, må du aflevere skriftligt. Du må også gerne aflevere mundtligt, men lige opgaver, altså i opgave 2, 4, 6 og 8, der skal du aflevere mundtligt. 2 af dem skal være enten over Skype eller over telefon for eksempel, eller vi mødes in real life, som det er her på nudansk, og du så fremlægger, mens du ser over for hinanden. Jeg vil anbefale, at du afleverer så mange opgaver som overhovedet muligt mundtligt af de her opgaver 2, 4, 6 og 8, for det er den bedste træning, du kan få frem mod eksamen.